Jeg vil introducere til Goffmans teori om sociale normer og sociale roller. Man kan sige, at grundlæggende så er sociale normer, det er forventninger og spilleregler, som er sociale. Det er ikke nogen i et spil, det er nogen, som der er opfundet i en social verden. Og det kan fx være spilleregler for, hvad man gør i en klasselokale, hvad man gør til en fest, eller hvad man gør i familien. Og så er der sociale roller, det kan være den position, som man har i de her sociale sammenhæng, man indgår i. Det kan simpelthen være, at man er far i en familie, eller man er et barn i en familie, og så spiller man lidt forskellige roller, eller man er læreren i klasselokalet. Og man kan sige, at nogle af de her normer og roller, de er bundet op til formelle normer, det vil sige nogle normer, der er nedskrevet. Det kan simpelthen være regler, trafikregler, adfærdsregler, som er lovgivet omkring, eller hvad for en rolle man har, hvis man er lærer eller politimand eller et eller andet. Det er formelt. Det uformelle eller uformelle normer er sociale koder eller regler, som ikke er nedfældet, altså som mere er sådan nogle ting, der ligger i vores kultur. For eksempel at vi siger goddag og drækker hånden frem, og så tager man imod, og så trykker man hænder, eller man spiser med kniv og gaffel eller noget i den stil. Goffman vil gerne fortælle noget om, hvordan det her det påvirker vores identitet. Og identitetsspørgsmålet er grundlæggende spørgsmål om, hvad er min personlighed? Hvem er jeg? Og hvad er ligesom min personlighed for noget? Og Goffmans teori er meget kendt for som en frontstage og en backstage-teori. Man kan sige, at frontstage, det er ligesom det område af ens personlighed, som er synligt for andre. Det er det, som man ligesom viser udad til. Og det er det, som der ligesom er en del af det, som er vores sociale kontekst. Altså, jeg kunne for eksempel være lærer på et gymnasium. Det kunne være min rolle og min frontstage-rolle, at jeg viser, at jeg er en underviser. Så derfor der beder jeg folk om at sætte sig ned i lokalet og lytte til samfundsfag eller Goffman for eksempel. Men backstage, der har jeg også en personlighed og en identitet. Og det er den del af min personlighed, som jeg ikke viser, for eksempel når jeg er på arbejde. Det kan være, at jeg er meget følsom, eller er jeg tænksom, eller jeg hører noget bestemt musik, når jeg kommer hjem, som jeg ikke siger til nogen. Det kan også være, at jeg kommer til at slå en ordentlig prut, og det vil jeg aldrig nogensinde gøre, når jeg var frontstage. Og backstage, der er jeg sådan mere mig selv, kan man sige, end jeg er frontstage. En meget vigtig pointe, som Goffman gerne vil have os til at tænke over, det er, hvordan er forholdet mellem frontstage og backstage? Er der ligesom en anden form for, hvad kan man sige, en form for samspil mellem to? Ligger de langt fra hinanden? Man kan for eksempel få den der fornemmelse af, at jeg kan identificere mig med et fællesskab, jeg er med i. Og hvis jeg kan identificere mig med det fællesskab, jeg er en del af, så er det fordi, der er måske en sammenhæng mellem frontstage og backstage. Altså, at jeg kan være mig selv, når jeg er en del af et socialt fællesskab herude. Hvis jeg ikke kan identificere mig med det fællesskab, som jeg er i, f.eks. min arbejdsplads, eller min skole, eller mit fodboldklub, eller et eller andet, så kan det være, at der ikke lige, så det kan være det, fordi jeg ikke rigtig viser min rigtige personlighed ude i frontstage. Man kan også nogle gange komme ud for, at man kommer til at spille en rolle. En rolle, som man ikke lige helt kan identificere sig med. Altså man kommer til at virke som, man lidt af en anden frontstage, end man i virkeligheden er backstage. Det er sådan et klassisk problem, kan man sige, som vi alle sammen nok har prøvet. Og ligesom opdage, at jeg er i virkeligheden ikke så meget sådan her. Jeg er ikke så sur, som jeg egentlig skal være på mit arbejde, eller jeg er ikke så streng, som jeg i virkeligheden giver udtryk for. Det bryder mig ikke om at være, kan det være. Og så kan man sige, at der er også nogen, der måske har den opfattelse af, at jeg ikke sådan helt af mig selv, når jeg er en del af et større fællesskab. Og det kan være simpelthen, fordi jeg ikke har min personlighed, min backstage-personlighed med, når jeg er ude i frontstage. Så kan man sige, at det er ligesom en oplevelse, mennesket har selv, at man ligesom kan have en konflikt eller have en sammenhæng mellem sin frontstage-identitet og sin backstage-identitet. Hvis vi kigger lidt mere på individets forhold til fællesskabet, så kan vi bruge det her til at forstå, hvordan individet bliver en del af et fællesskab. Nu har vi et individ herovre, der gerne vil være en del af et fællesskab. Og hvis man gør det,
så tilpasser man sig nogle grundlæggende normer. Man vil på en eller anden måde blive en del af et fællesskab ved at acceptere de spilleregler, der er i fællesskabet. Og så kan man på den måde optages i fællesskabet. Det lyder meget enkelt, og det er det for så vidt også. Så hvis man ligesom spiller reglerne og kender spillets regler i fællesskabet, f.eks. i en klasse eller en skole, så kan man ligesom blive en del af skolens miljø. Hvis man nu er en, der i stedet for afviger fra normerne og ikke ligesom overholder spillereglerne og koderne derherovre, og ikke spiller sin rolle, som man forventes at skulle spille, så kan der ske nogle forskellige ting. Så kan man opleve, at man simpelthen bliver ligesom ekskluderet fra fællesskabet, altså man bliver udelukket fra fællesskabet som individ, og så kan man for eksempel blive ufrivilligt alene og ensom. Man kan også komme ud i situationer, hvor man simpelthen frivilligt går i isolation og melder sig ud af fællesskabet som individ. Så individet ligesom siger, jamen, jeg vil ikke være en del af det her fællesskab. Det kan være, at det på en anden måde påvirker mig negativt, og simpelthen, at min backstage-identitet ikke kan være ligesom være en del af det, som fællesskabet er. Og så er der en sidste mulighed, som er meget interessant, som Goffman snakker om, det er, at man simpelthen kan skjule den måde, man afviger fra fællesskabet på. Man kan ligesom lade sig om, at man faktisk er en del af fællesskabet, og ligesom at man tilpasser sig normerne. Men inderst inde, der ved man godt, at man ikke er det, at man ikke kan tilpasse sig normerne. Og det kalder han parsing, og man ligesom skjuler nogle stigma. Og den her stigma, det er noget, vi kalder stigmatisering, og det er, at man simpelthen på en eller anden måde bliver sat uden for fællesskabets regler og normer. Og det gør man både synligt eller usynligt. Man kan sige, at hvis individet på den ene side lader sig om, man tilpasser sig normerne, så opdager man ikke nødvendigvis stigmatiseringen. Men hvis man opdager i fællesskabet, at individet ikke tilpasser sig normerne, så vil man synligt kunne stigmatiseres. Så stigmatisering kan ligesom forekomme på to måder. Og det ene, det er simpelthen en synlig eksklusion, en synlig stigmatisering, hvor individet adskilles fra fællesskabet. Den anden er, at individet ligesom skjuler eller hemmeligholder, at man rent faktisk afviger fra normen. Det kan simpelthen være, at man har en seksualitet, som man ikke siger til fællesskab, man lader som om, man har den samme normative seksualitet som de andre. Eller at man synes, at noget er rigtigt, men at man i virkeligheden synes, noget er forkert, når man kommer hjem i sin backstage-identitet. Så hvis vi skal forstå Goffman og bruge Goffman, så kan vi simpelthen hele tiden bruge de her frontstage og backstage-identiteter, og så sige, er der sammenhæng mellem backstage, altså individets opfattelse af sin egen person, når man er sig selv, og det frontstage, som ligesom giver sig til kende, når man er en del af et fællesskab.